Så er det kraftedder og helvede med blevet tid til endnu en udgave af Brian Mørk Show, The Podcast. Det her er en ganske, ganske speciel udgave. Der er nogle gæster med, der aldrig har været med før. Og det er måske ikke så imponerende, når vi tænker på, at det her det kun er det 6. eller 7. eller 8. afsnit. Jeg har ikke selv tal på, hvad afsnit det er egentlig. Jeg hører ikke selv det her bras. Hvis der er nogen derude, der har tal på, hvor mange vi har lavet, så må I endelig lære os det vide. Det er nogle spændende gæster, jeg har i dag. Jeg har et par gæster, som skal... Det er meget sæsonbetonede gæster, fordi de er herinde for at tale om en sæson. Og så har jeg en lidt surprise-gæst med, jeg aldrig har mødt før. Og det glæder jeg mig ret meget til. Og til allersidst skal vi garanteret se et klip fra en eller anden fed film, ligesom vi plejer. Alt det og meget mere, eller intet mere, på Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show, The Podcast. Jeg sidder og sveder en lille smule, og det er ikke så meget, fordi jeg er nervøs for det, der skal ske nu. Det er mest fordi, at jeg har løbet for at komme til. Jeg har haft meget, meget travlt. Alle mine gæster i dag ankom til studiet, før jeg gjorde. Og det giver mig en lille smule dårlig samvittighed, men ikke nok til, at jeg vil sige undskyld til nogen af dem. Og det er ikke fordi, jeg er en skidt kal. Det er fordi, at hvis jeg skal gå rundt og sige undskyld til alle, jeg havde behov for at sige undskyld til, så ville jeg ikke kunne lave andet. Og det vil jeg ikke gøre i dag. For mine gæster er folk, som godt kan bære over med den slags små ting. Det er mennesker, jeg har mødt før. Jeg har været på turné med en af dem. Jeg har optrådt mange gange med dem begge to. De er ikke sådan nære personlige venner, synes jeg. Med mig i hvert fald. Det kan godt være, de har nære personlige venner. Men jeg er ikke en af dem, kan jeg sige så meget. For jeg har ikke været hjemme og besøg en eneste af dem. Og de har ikke på noget tidspunkt besøgt mig. Vi har ikke holdt jul sammen. Vi har ikke været i sommerhus sammen. Den ene af gæsterne hedder Dan Andersen. Velkommen. Tak skal du have. Jeg var så surprised, man begyndte at tvivle på, om vi var med i programmet. Altså, jeg har aldrig hørt så lang en teaser intro. Altså, folk var jo ved at skide for at finde ud af, hvem det var, du havde herinde. Det var meget, det blev meget spændende, ikke? Jeg var spændt. Jeg havde nærmest, ja. Jeg var sådan, hvem er herinde? Min anden gæst er Jonas Brøndum. Velkommen. Jo tak. Grunden til, at jeg har hivet jer to med ind, og det er jo, som jeg sagde lige før, fordi I er sæsonbetonede komikere. Lige i den her sæson i hvert fald. Er det ikke sådan, at vi kun ellers kommer frem af hulerne herop her sådan, så den 1. november? Vil du påstå, Dan, at du også laver stand-up og jokes, når det ikke er juletid? Jamen, jeg laver især også meget sommershows. Hvad vil du sige, forskellen er på dine sommershows og dine vintershows? Min påklædning, tror jeg. Jeg har ikke shorts på om vinteren. Nej. Og det er det eneste, fordi jokesen er det samme. Ja, fuldstændig. Kan du bare forklare mig, jeg kørte faktisk, da jeg kørte her til studiet i Alhast, kørte jeg over Rådhuspladsen i København. Måske en af de største rådhuspladser, vi har i Danmark. Et imponerende stort åbent område, hvor jeg kigger op på et af husenes tage. Og op på det tag var der en gigantisk elektronisk billboard. Måske det største elektroniske billboard i Danmark. Måske i verden. Nej, det tror jeg ikke, fordi det er jo meget større billboard i USA og Beijing og sådan noget steder. Men lad os lige lege det. Kun Danmark, ikke? Det var kæmpe, den største, jeg har set på Rådhuspladsen i København i hvert fald. Og der kigger jeg op, og der er en kæmpe elektronisk bevægelig reklame fra noget, der hedder juleshowet. Kan det passe? Ej, Dan Andersens julestue. Dan Andersens julestue. Og man ser op, og så ser man dig, og du, dit hoved er jo gigantisk. Altså prøv at, da jeg så det, og jeg havde ikke set det. Jamen, altså mit hoved er, altså jeg blev sådan lidt, du ved, selvbevidst. Altså jeg synes virkelig, mit hoved, det er med min fede fjes, der hænger over hele byen nu. Jeg må påstå, jeg har aldrig set en komikers hoved lavet så stort. Hvordan føles det at være, dit hoved er på størrelse med en lille bil? Hvordan føles det at se sig selv på Rådhuspladsen og på en kæmpe stor billboard? Altså jeg skal da blankt erkende, at jeg synes, at det var da også et lille ego-boost at tænke. Så stort hoved har ingen haft før. Og man ikke i, som sagt, Beijing eller Los Angeles. Ja, det regner jeg. Men i Danmark har jeg det største hoved nogensinde. Sæsonbetonet det største hoved nogensinde. Og det kan noget. Jeg må indrømme, at jeg følte en form for misundelse, da jeg så den. Jeg har aldrig nogensinde været på en stor elektronisk billboard på nogen rådhuspladser. Hvad er det for et show? Det har jeg ikke fundet endnu, men jeg vil bare godt have min store fede fjes op på det billboard. Ej, jamen, altså, det er fordi, at jeg simpelthen har fået til opgave, og skulle føre altså publikum på Comedy Zoo gennem julen. Er det Comedy Zoo i København, du mener? Det er Comedy Zoo på Knapbrostræde 19. Okay. Ej, jeg er så dårlig til at lave... Jeg prøvede at lave en scratch der. Nå, jeg tror, du var en, der rent faktisk scratchede. Jeg tror, du var kommet en DJ hen, der stod scratchet oppe bagved. Jamen, jeg er glad for, at du også var lidt i tvivl. Men jeg fortæl, showet. Jo, altså, og så er det jo... der kommer... Det er jo en festlig tid.
det er en dejlig tid, og det er også en tid, hvor der er også mange ensomme. Man skal også huske, at det er en rigtig god mulighed for at score, og der kommer til at være rigtig meget kærlighed i luften til de her shows. Og der kommer altså, og så er det ligesom bare lige for, at det skal have noget ekstra i virkeligheden. Der skal være lidt mere med fest i den tid, ikke? Fordi folk har måske været til julefrokoster inden, folk skal til julefrokoster bagefter, man er sammen med sin kollega, og man skal knippe lovene for regnskabet. Der skal, jeg skal ligesom prøve at få det skib i havn. På Comedy Zoo. På Comedy Zoo. Så nu, jeg har selvfølgelig læst en lille smule. Ja. Firmaer kan hyre sig ind på Comedy Zoo, og så står du for underholdningen hele aften. Jamen, man kan også komme der som privatperson, tror jeg. Faktisk. Ja, man, og det kan man sagtens. Så jeg vil kunne betale en billet og få lov til at komme ind på Comedy Zoo? Ja, det tror jeg ikke, du har råd til. Men jeg tror... Men det er stand-up, og det du er mest kendt for, er jo stand-up, hvor der også er et instrument involveret. Det er der. Der kommer til at være stand-up, og der kommer til at være musik, og jeg skal ikke klare det hele alene. Nå? Jeg har inviteret jeg ved ikke, om jeg snart vil sige upcoming, fordi jeg synes sgu efterhånden, du har bevist dit værd mange gange, men jeg har taget Jonas Brøndum med, som simpelthen skal jule ud af røven til det show. Du skal jule ud af røven, Jonas Brøndum? Ja. Det, kan du prøve at forklare mig, hvad det betyder? Jamen, det betyder, at jeg er blevet syg. Ja? Så er du syg nu, eller er du syg omkring julen? Omkring julen. For jeg kan sige mig, altså det her bliver, den her podcast kommer jo ud om en uge eller 14 dage. Og det kan også være, at du lytter til den her podcast i det herrens år 2039, eller i år 16.500. Og så betyder det her juleri intet. På det tidspunkt kan det være, at Danmark er et islamisk kalifat, og du ikke længere ved, hvad jul er. Vi kan ikke vide det. Så, og så kan du for eksempel gå ind på det, der hedder Google i fremtiden. Jeg ved ikke, hvad det hedder på et islamisk kalifat, som så ikke findes. Men så kan du se tilbage, at jul var en form for fest, man havde en gang om året. Hen imod vinter, hvor man spiste flæskesteg. Og det skal du simpelthen have ud af røven. Ja. Men hvad er din opgave? Min opgave, det er ligesom, jeg skal bare op og lave, skal op og joke 10 minutter omkring jul. En dejlig opgave, jeg har fået. Jeg tror, altså, sådan som den blev pitchet for mig, der var det, for 2 år siden var der også et juleshow. Der var det en eller anden Nikolaj Stockholm, der kørte det. Mm-hmm. Tror jeg. Kender mig. Nej, heller ikke her. Og der var en på at lave 10 minutter om jul, der hedder Masud, som han er iraner, eller stammer fra Iran. Stop, det kan da ikke lade sig gøre. En iraner, der laver jokes omkring den gode kristne jul. Ja. Hvordan gik det ud på, hvordan... Jamen, så skulle han snakke noget om, hvordan det er at holde jul, når man er iraner. Oh, ja. Og det ville de gerne gentage, men så de lød tør for iraner, men så kom de i tanke om, jamen, de har åbenbart en handicappet komiker. Det er mig, og tænkte, så må det jo være lidt det samme. Der må også være anderledes måde at holde jul på. Så du sidestiller det at være iraner med at være handicappet? Nej, for altså, jeg vil jo sige, jeg er jo noget værd som person. Ja. Og nu siger du, at enten er Masud Vahedi, som han jo hedder, ja, Masud Vahedi, han er ikke noget værd som person, eller er det iranere generelt, der ikke er noget værd som person? Og jeg bliver bare advaret en lille smule. Nå ja, jeg selvfølgelig. Ja. Ah, nej, det er noget værd. Altså, det vil være diskriminerende at gå efter en. Jeg kan ikke love, at det bliver Jonas på nuværende tidspunkt, der står der. Hvis jeg er i live, så kommer jeg. Og jeg vil sige her selvfølgelig, at en eventuel fatwa skal adresseres til Jonas Brøndum. Ja, men det er så heldigt, at jeg er lige blevet hjemløs, så jeg kan ikke adressere den så mange steder hen. Men du kommer til at bo på Suli næste år. Ja, men det er jo det. Det er også ligesom derfor, jeg har taget imod det, ligesom så har jeg et sted at sove. Den eneste grund til, at du sagde ja, var, at du havde en sofa nede backstage på Comedy Zoo at sove på. Ja, og så har de fået kokke i køleskabet. De har fået kokke i køleskabet. Ja, det er da rigtigt. Og så bliver det jo sjovt at høre, hvordan en spasser holder jul, ikke? Jo. Ja, ja, fordi det man ikke ved, når man lytter til dig, eller i virkeligheden kigger på dig, det er, at du er, spedalsk, men det er du ikke, vel? Du er ikke spedalsk. Nej, det tror jeg ikke. Nej, for det er en sygdom, som man havde i middelalderen, som man ikke har længere. Den er nemlig udryddet, heldigvis. Tusind tak for det, penicillin. Sjovt! Det er også en meget sjovt. Du hater på penicillin nu. Nej, jeg er super glad for penicillin. Nå, okay. Det lyder meget sarkastisk. Nej, men jeg mener seriøst, jeg har aldrig haft en ond finger at sætte på penicillin. Og jeg vil sige, hvis der er nogen, der pupuer penicillin, så skal jeg være den første til at forsvare det, til hver en tid. Altså, jeg er nødt til lige at indskyde en joke, jeg ikke helt lige noget at komme af med, da du sagde spedalsk, så havde jeg bare noget med spedalsk og noget med at tabe hovedet og sådan noget, som jeg synes var også var sjovt. Ja. Var det det, der var joken, eller har du kommet joken? Nej, men man kan bare selv lige sætte den sammen. Ja, ja. Jeg har en anden joke, som jeg faktisk har også omkring spedalsk. For der var en periode i middelalderen, hvor spedalsk de ringer med en klokke for at holde folk væk. Og så kom der senere en periode, hvor hjemmeis ringede min klokke for at lokke folk til. Og jeg tror, der var en periode mellem de to perioder, hvor folk hørte en klokke og tænkte, skal vi gå udenfor, eller skal vi blive indenfor? Du ved, sådan en lidt forvirret periode. Hvad også det for, at det bliver fedt? Men i hvert fald velkommen til showet til jer begge to. Og så jeg bliver nødt til også lige at sige, at vi er jo heller ikke de eneste. Nej, nu. Jamen, det bliver vildere endnu. Der kommer så, noget mere. Ja, vi har også hyret nogle store patter. Altså, fordi nu har der været en masse pigerne. Så skal der også være noget af drengene, ja, ikke? Pigerne kan sidde og kigge på jer, tænker. Ja. Hopper. Og så kommer den kære Stephanie, som jo var med i X-Factor for noget en rumtid siden, som jo er altså pivdygtig og ret pæn.
kommer lige og underholder lidt også. Pige dygtig til hvad, kan jeg vel spørge om så? Hvad er det, hun laver? Synger. Sange? Hun synger simpelthen sange. Aha. Der kommer sådan en lille lækkert juleshow medley, som det hører så til. Og så kommer der også en, det ved vi ikke endnu, men der kommer også en anden komiker, som er en løbende udskifter. Der bliver skiftet ud i løbet af, fordi hver er perioden i optræning. Jamen det er fra den 18. november til, det må jeg lade mig, 20. december. Ja, 20. december, lige midt i juletiden december. Ja, ja. Wow. Og du ved ikke, hvem de komikere er endnu? Det finder vi nok ud af. Ja. De burde gerne have fået en opringning, Brian Mark, hvis man er på. Jamen jeg har ikke blevet inviteret til optræning. Men det bliver sikkert fint. Det bliver sikkert fint alligevel. Ja, ja. Altså, det tror jeg. Folk har jo god stemning. Ja. Julefrokostpublikummer, det lyder som fra en stand-up komikers viewpoint, det lyder det lidt frygteligt. Du har prøvet det før? Jeg har prøvet det rigtig mange gange. Hvor mange, jamen altså, holde julestue på Comedy Zoo har du prøvet før? Det har jeg aldrig prøvet. Ja, jeg har prøvet at faktisk holde julefrokoster på Zoo, ja, det har jeg lavet. Og at det er jo en svær disciplin det der med, en ting er at optræde for et normalt julefrokostpublikum, en anden ting er, hvis det er mange forskellige firmaer, som ikke kender hinanden, fordi så har alle ligesom deres, du ved, ret til at være den, der slår hårdest med sværet, ikke? Ja, de prøver at overgå hinanden næsten. Det kan det godt ende med, men jeg synes, igennem de senere år, er der kommet sådan en, nu bliver det lidt seriøst, ikke? Men der er kommet lidt sådan en anden respekt omkring faget, eller i hvert fald, hvis man går ind på Comedy Zoo, man godt vil se noget stand-up, så er det også godt, fordi man godt vil se noget stand-up, så er det ikke, fordi man vinder råbe. Og så har vi også lige fjernet snapsen, og det hjælper også en del. Jonas Brøndum, har du optrådt til mange julefrokoster? Ja, nogle stykker. Hvad er det værste, du har nogensinde oplevet? Og ikke bare julefrokost. Hvad er det fuldeste og mest irriterende publikum, du har oplevet? Anekdote, tid. Det var ikke til en julefrokost. Det var til en sommerfrokost for nogle lærere. På lærerværelset. Jeg stod foran et rullebord med spejepølse og andet lækkert. Og skulle optræde der. Altså, jeg kom 5 minutter inden jeg skulle optræde, og så blev jeg vist ind på lærerværelset og sat ved bordet, hvor de sad og spiste. Og så fik jeg lov til at sidde og snakke med dem i 5 minutter, indtil hende, der har arrangeret, hun kommer hen til mig og siger, ja, de ved jo ikke, at du skal optræde, så lige nu, så undrer de sig over, hvorfor du er her. Og så gik hun op, og så sagde hun, ja, nu skal I sige velkommen til Jonas Brøndum, og så måtte jeg rejse mig op og stille mig foran det der bord med rullepøls. Og begyndte at optræde, og det gik egentlig udmærket, og de griner, og nogle gange griner de også mærkelige steder, og det undrer jeg mig lidt over lige til at finde ud af, at det de nok har grinet af mest, det er, at der sidder en meget tyk mand bag mig på en stol og spiser vindruer. Det er Krassus. Jeg kan bare godt lide, at den tykke mand, der spiser vindruer, har potentiale til at underholde et julefrokost. Ja, fordi det værste var, så fik jeg overtalt, og det skulle jeg aldrig have gjort, men så fik jeg overtalt dem til at sætte sig hen til de andre. Og så grinede de nærmest ikke det næste kvarter. Så det var lidt mit stærkeste kort, jeg fik sendt væk. Har du overvejet at ansætte ham som en gut, der kan sidde bagved dig under shows og spise vindruer og på den måde underholde folk? Jamen der har jeg problemet, er bare, at vindruer de er dyre her til jul. De er dyre i juletid, det er korrekt, det er korrekt. Vi har hørt en del omkring stand-up, vi har hørt en del omkring jul, og det her show er igen derfra et eller andet tidspunkt i november til et tidspunkt i december. 18. november, fra på 18. november, ja, tirsdag den 2. november. Til den 20. december. Ja. Og var det for sikkert skyld, det er i år 2014, vi snakker om. Ikke? Ja. Ja. Godt. Måske også 15, det ved man ikke, nu vil vi se, hvor godt det bliver. Åh ja, men det kører ikke, det fortsætter ikke ind i år 2015. Nej, og kører år 2015 ud. Det kan godt være, det fortsætter, det bare bliver med en pause. Jamen, vi overvejer lidt, om vi skulle netop lade det køre til påske. Ja. Men det var de ikke med på. Nej, det var det ikke, fordi nemlig kommer fasen også, ikke? Ja. Vi skal have en kort pause, og når vi er kommet tilbage fra pausen, så skal vi have en tredje gæst, som jeg aldrig har mødt, som I muligvis aldrig har mødt, og det glæder jeg mig. Hvad sker der i pausen? Ja, du kan gå ned og tisse, hvis du skal tisse. Hvis du ikke skal tisse, kan du gå ned og tage en kop kaffe. Hvis du ikke kan en kop kaffe, kan du gå ned og gøre lige, hvad du har lyst til. Men det der er i pausen, det er, at du bare stopper og så tænder igen, ikke? Nej, vi holder fysisk en pause på 20 minutter, okay, som jeg klipper ud senere. Okay, fordi du skal på en lytter, der hører en podcast, gider ikke at sidde i måske 20. Jamen det er også det, men der kommer ikke noget, der kommer ikke noget i den pause. Der er ikke sådan, at du ved, at man sidder som lytter og tænker, og så er der stillhed, og så kommer vi kan lave et eksperiment, hvor vi lader udstyret stå optag, os der laver andre gøremål i 20-30 minutter. Men der skulle vi vælge noget i pausen. Det kan vi også gøre. Altså det kan jo være, at det er det, der bliver gyldent øjeblik i den her podcast. Det er ikke pause nu, kan jeg sige, Dan, så du skal ikke vælge noget. Ja, jeg har fundet noget, jeg kan vælge. Der er pause nu. Ej, men jeg er helt enig med dig. Lytbar podcasts er alt for fede. Jeg har ikke tænkt mig at sige dig imod. De er fremragende. Men der er andre podcasts end bare Eksperterne og Brian Mørk Show. Der er også for eksempel Lasse Remmers Remshot, hvor han sætter sig ned og taler halvalvorligt med nogle af vores kollegaer om deres job, om det at være en sjov mand, og om det at leve med det. Det skal du til at lytte til Remshot på lytbar.dk. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show, the podcast. Gæsterne i studiet er Dan Andersen og Jonas Brøndum.
to stand-up-komikere, der sammen skal lave et juleshow på Comedy Zoo i København, hen omkring juletid og 2014. Vi har en tredje gæst i studiet. Mm. Ja, jeg har jo aldrig mødt dig før. Nej. Kan man sige. Har I mødt ham? Jeg aner ikke, hvem han er. Han har lapper på armene. Kan du prøve at præsentere dig selv en gang? Ja, mit navn er H.D. Bramming, og jeg er forstander på en højskole i Sønder Fælmark. Ja. Jamen, Brian, jeg har jo hørt om din podcast. Mm. Mm. Og Dan. Mm. Og Jonas, jeg har jo hørt om jeres juleshow. Og jeg ved, du inviterer folk forbi. Det gør jeg. Og tænkte, i dag var perfekt. Fordi på min højskole holder jeg også hvert år et lille juleshow. Nå. Ej, det er da meget positivt, ikke? Ja. Og jeg tænkte, jeg kunne forstå på tidligere i samtalen, at det er første gang, at I også holder juleshow. Jeg har gjort det mange gange, men derfor er jeg jo ikke bleg for at høre nogen fif. Så du synes, i virkeligheden er du en erfaren juleshow-holder i modsætning til de her to? Korrekt. Det kan også være, at det gælder tilbage igen, og I vil høre, hvad en garvet mand kender af tricks. En højskole, som ligger i, hvad sagde du? Sønder Femmer. Ja, ja. Og det ligger ude omkring? Røsie. Ja. Der er jeg boet engang. Ja. Dejlig by, dejlig by. Men Jonas, nu siger du ikke noget sted at bo i øjeblikket. Nej, jeg er blevet hjemløs. Nå, den skam. Er du på jagt efter en bolig? Ja. Okay, jamen den her podcast bliver jo lyttet til af op imod potentielt flere mennesker. Så hvis du skal, hvad leder du efter? Vi kommer tilbage til dig, H.G. Bramming. Ja, tak, det håber jeg. Jamen jeg leder efter en lejlighed i København, så hvis der er nogen, der har et eller andet i København, så vil jeg meget gerne bo der, jeg har været fjernsynet. Godt, jamen en lejlighed i København, det kan nok ikke lade sig gøre, men nu har folk i hvert fald hørt det. Hvis I har en lejlighed til Jonas Brøndum, skal I endelig, og det gælder selvfølgelig som sagt tidligere ikke, hvis du hører den her podcast i år 3035, så er det for sent. Det skal være det omkring. Det har du forhåbentlig også. Ja, forhåbentlig. Og så bor jeg stadig nede på suge. Juleshow på en højskole. Hvad plejer det at gå ud på? Jeg ser, Brian, vi har jo et efterårshold og et forårshold, og derimellem har vi jule- og sommerholdet, hvor de selvfølgelig skiller sig lidt ud for de andre hold. Mm-hmm. Typisk så inviterer jeg dem, der har været i det forgangne år, inden på højskolen igen. Og så viser vi nogle billeder af årets gang. Og vi laver nogle juleleje, mm-hmm. både i dets oprindelige forstand, men også i et temaagtigt, det er jul, og det er leje, ja. Så det er faktisk juleleje. Ja. Så synger vi nogle sange fra højskolesangbogen. Ja. Hvad er det for nogle sange, I plejer at synge? Julesange. Ja. Kan du sige bare tre stykker, I plejer at synge? Højt fra træets grønne top. Ja, det er en julesang. Nu daler himlen. Den er ny. Ja. Nej, det er en gammel, der er fra Sangskolehøjbogen. Og Sangskolehøjbogen er den fra. Sangskolehøjbog. Ja. Og så er der den tredje sang fra Sangskolehøjbog. Julen har bragt. Hvad er den bragt? Velsignet bud. Ja. Det er tre meget, meget berømte julesange. Ikke så berømte. Den der med himlen, der falder ned. Himlen er dalet. Du har aldrig hørt. Når vi har heller ikke gået på højskole. Er det sådan en, man går glip af, hvis man ikke har gået på højskole? Lad mig opfriske din hukommelse. Jamen det er også det, jeg lige tænker. Himlen er dalet, himlen falder ned, nu skal vi gemme os under et bed. Ja, for det er jo en ret dystopisk, vil jeg sige, og dyster julesang i modsætning til de andre. Ikke? Det kan det være, ja. De andre er også kristne, men den der er lidt hen mod Johannes' åbenbaring, hvor dødens rytter og sådan noget kommer ned fra himlen, og man skal gemme sig fra. Og du tænker fjerde vers. Ja, ja. Døden kom ridende på heste af sølv. Ja. Jamen sølv var jo mere værd dengang. Og mere dødeligt. Hvor Grundtvig, som jo skrev den her salme, han lavede den her sang. Ja. Så det er tidligere elever, der har gået på skolen i løbet af året, som inviterer tilbage. De er holdt Correct. Op på skolen, og så inviterer vi tilbage igen. Korrekt. Ja. Ja, det kan blive så mange, men som regel er det vi sådan en 300 stykker. Nå, det var da meget godt. Jeg har aldrig prøvet en striber, som I taler om. Har I talt om en striber? Nej, altså jeg tror også, det er noget sket et lille... Du sagde det der... fortolkning Paradise. Af en sanger. Sagde du ikke Paradise? Nej, det er igen en fortolkning af X-Factor. X-Factor? Okay. Så I har det er ikke striptease? I har ikke striptease med i jeres show? Nej, altså, jo, nu ved jeg ikke helt, hvad du har lavet i de 10 minutter der. Det er jo en hemmelighed. Ja. Men hun er ikke striber. Altså hun er super billig, det er slet ikke det, men hun er ikke striber. Er det noget, du godt kunne tænke dig at forsøge i højskolen? X-Factor? Eller striptease? Striptease. Ja, altså, vi har jo en musical-linje, og det er da som regel, der festen sker, om jeg så må sige. Ja. Der er knald på, det er den ene forestilling efter den anden. Samtidig er der noget, de kalder stomp, og samtidig er der noget, de kalder breakdance. Så jeg tænker, striptease er vel bare den naturlige
efter. Hvilken genre vil du foretrække? Hvad kan du bedst lide selv at lytte til af musik? Jeg kan godt lide klassisk. Klassisk hvad? Rock? Ja. Klassisk rock? Ja. Rocknalle for eksempel. P4? Ja. Den kan jeg godt lide. Ja. Og Elvis? Også en dejlig kunstner. Hvad er din favoritsang af Elvis'? Min favoritsang af Elvis' er Love Me Tender. Ja. Hvad er det, der gør dig så glad for at høre den sang? Jamen, melodien, Brian, jeg synes, den klinger. Teksten har jeg, for at være helt ærlig, glemt. Men jeg formoder, at han synger Love Me Tender på et tidspunkt. Ja, ja. Men det er også det, der er ret spændende ved den sang, synes jeg jo, at Elvis laver den. Altså så forud for sin tid, fordi dengang er Tender faktisk ikke opfundet endnu. Nej. Men at kunne lave noget. Er det Jamen er der en historie om, at det rent faktisk er, der er nogle rettigheder, som burde gå til Elvis egentlig med Tinder, eller ikke? Jo, altså det handler selvfølgelig bare meget om det der med at finde kærlighed. Ligesom til? Jamen lige præcis, ja. Og så have det der form, fordi man begynder lige pludselig at have et forhold med sin app. Ja. Så man kører den op og ned af... men du kom fra... Sønder Femmer. Du ja. Er du på Tinder, Dan Andersen? Ikke mere, jeg har været. Aha. Hvad brugte du det til? At samle damer op. ja. Eller i virkeligheden, altså det var jo nærmest, det er jo nærmest et spil. Altså det er jo ret, jeg tror på et tidspunkt gennemførte jeg det, men så kommer der flere baner, ikke? Så, men det er også sådan noget, altså du ved... Mødte de slutbossen på et ja, endbossen, hun var eddermame vild. Men det er jo et meget ærligt medie, det kan jeg meget godt lide, hvor det bare er store tænder, klamme patter, røde hår, altså du ved, så kan man bare, ja, og så se, hvad der kommer i nettet. Vandt du så nogle gange? Altså, det kommer an på, hvad præmien siges at være. Jamen, jeg har ikke selv prøvet at spille. Jeg ved ikke præcis, hvad for nogle præmier der er. Jeg ved ikke engang, hvad der skal... Altså, hvordan man vinder spillet. Jeg har ikke prøvet det. Jeg er jo en mand på 40 år. Og igen vil jeg sige... Hvis du det hører handler den bare her, om at være med, vil jeg sige det. Hvis du hører den her podcast, det er 3035, så er jeg ikke længere en mand på 40 år. Så er jeg blevet ældre. Og det gælder alle her i rummet. Jonas Bondum, er du på Tinder? Nej, det er jeg ikke. Jeg har en kæreste, så det må jeg ikke. Du må ikke. Du har spurgt om lov. Det har jeg faktisk. Det var fordi, det kom ud lige, da jeg havde fået en kæreste, og så tænkte det så spændende ud, og så tænkte jeg, er det okay, jeg lige prøver med fordi så kunne jeg skrive en joke og sådan noget. Men det sagde hun, det ville hun ikke have, og så måtte jeg jo lade være. Okay, men hun er på Tinder, ikke? Jo. Det er ellers det bedste undskyldning, skat. Altså, vi kan alle bare, fordi jeg skulle have materiale. Ja. Er det Tinder, er det noget, jeg kan bruge i mit juleshow? Ja, altså, ja, det vil jeg faktisk synes, live Tinder vil være ret live spændende. Tinder. Ja, ikke Love Me Tinder. Live Me Tinder. Det vil være lidt spændende. Og hvorledes skal det foregå? Så får jeg nogle af de unge. Ja, jeg synes, du skal jo udnytte, at du er på, altså, du får jo hele tiden udskiftning af tøser på den der skole. Åh, så det er min egen civil status, der er på spil. Ja, og ja. Så kører du bare, hvor du bare kører mig igennem. Yes. Må jeg spørge, H.G. Bramming, er du H.D. Bramming? Det skal du lige, vil du godt stoppe med at kalde dig H.D. Bramming, og så bare, det er det første, man skal stoppe med, når man har juleshowet. Jeg hedder man... jo High Definition. Hvad mener du, fordi du står knivskarpt? Så altså, fordi ellers må du kun hedde altså, to bogstaver, hvis du har skrevet ret fede børnebøger, eller opfundet H.D. noget. H.D. Bramming, jeg har da forsøgt. Du har forsøgt at skrive børnebøger? Det er korrekt. Men det er ikke rigtig lykkes. Og de er udgivet, men det er svært at få en forretning banket op omkring børnebøger. Hvad handler de om? Hvad handler de om? De handler tit om pølser. Mm-hmm. Altså sådan som vinerpølser. Hvor mange har du skrevet, Gasper? Jeg har skrevet 6 børnebøger. Ja. Hvad er titlen på den sidste, du har skrevet? Den sidste? Ja. Pølsen på gelid. Ja. En historie om pølsen, det er min sædvanlige helt fra børnebøgerne, ja. Hvor denne er... En pølse ved navn. Viner, ja. Efter, ja, det forstår de vel nok. Efter melangen, viner melangen, ikke? Korrekt. Ja. Og hvor denne pølse, før i tiden har den været meget rolig, eller ikke rolig, rodet i sin tilgang til verden, men nu er den ligesom fundet ud af, at orden kan bringe noget godt ved sig. Så det er en slags coming of age med en pølse? Det kan man sige, ja. Det kan man sige. Det jeg ville spørge dig om, det er, hvad er din civilstatus? Min civilstatus? Ja, nu, vi taler lige om Tinder, og hvad er din civilstatus? Jamen, den er kompliceret. Er det ikke sådan, de siger på Facebook? Hvad betyder den har jeg. Det betyder, at jeg er lige nu ledig på markedet. Mm-hmm. Jeg har haft kærester, en kone på et tidspunkt, nu er fraskilt. Så jeg er på en måde interesseret i dit Tinder. Men det er ikke mit push, ikke. Altså. Men, nå, det er ikke dit. Nej, det er ikke mig, der har lavet det. Du lød bare som om, at det var... Må jeg spørge, uden at være uhøflig, hvor gammel er du egentlig? 58. 58 år gammel. Og du vil gerne ud rent faktisk og finde en ny... Man er jo aldrig for gammel til juleleje. Se, nu brugte jeg ordet igen, men det var i en anden kontekst. Er man aldrig for gammel? Julegodte.
Er man aldrig, Jonas, kan du se dig selv blive for gammel til at støve damer op? Nej, det tror jeg jo, hvis jeg er død, måske. Ja, men så man holder vel op med at ældes, når man er død, gør man ikke det? Men man kan jo bare sige, der ligger i udtrykket. Det tror jeg ikke, man gør. Og så rødnes man. Så ja. Du vil ikke, du vil vente, du vil ikke på noget tidspunkt holde op med at prøve at score piger? Jamen, jeg har lige så meget... For du har en kæreste, skal jeg fortælle dig, så det er måske lidt upassende. Ja. Du kan spørge om lov først. Ja, du kan spørge om lov. Ja, det var det. Men der ligger vel i udtrykket støve damer op, at det er nogle rimelig gamle. Som musiker, Dan Andersen, ja. Ved jeg, at du har garanteret også leget med tanken om at lave en musical på et tidspunkt. Ja, ja. Hvad er historien bag den musical, du aldrig fik lavet? Ja, det er jo en meget personlig historie, kan man sige. Mm. For dig? Nej, den handler om et ensomt kastanjetræ. Ja, så det er en personlig historie for et kastanjetræ. Ja, ja. Ja. Og du ved... Nej, men det der er ved det her kastanjetræ, det er, at det står meget alene. Ja, ja. Det er træ, det er træ, ikke? Jo. Og folk bruger det meget, du ved, til bare... Altså, folk sidder nede foran kastanjetræet og snaver og make out og tager hinanden op af træet og sådan noget. Men kastanjetræet får aldrig noget. Nej. Altså, den får ikke noget kærlighed. Nej. Får ikke en kærlighed. Eller pik. Altså, den er meget... lukket af, og dem vil gerne kærtegnes lidt på rødderne. Ikke? Ja. Hvad skulle den musical hedde så? Det er højt mod himlen rager kronen. Åh, det er smukt. Det er meget poetisk. Det er meget smukt. Højt mod himlen rager kronen. Og det er så kronen på træet, så trækronen. Måske. Ja. Det er sådan en fortolker. Hvad kan det også en, betyde? Det er sådan en, du ved, den fanger man på vej hjem i bilen. Ja. Man skal ikke køre der til i bil, men man kan ikke tage toget eller en cykel. Det kommer an, fordi jeg har tænkt mig at holde musicalen ude i... Sønderhøver? Ja, lige præcis, ja. Og det ligger altså et stykke væk. Det ligger et stykke væk, ja. Hvor mange buslinjer er der ud til det der? Hvor mange buslinjer? Ja. Der er en nummer 66. Hvor mange gange om dagen kører den? Den kører ikke... Nu siger du om dagen. Ja. Den kører én gang om søndagen. Oh. Og så kører den ikke mere. Og kun den ene vej faktisk om søndagen. Den kommer ikke tilbage igen. Korrekt. Ja. Ja. Så man er fanget der i en uge. Vi ligger for inden af en lang ensrettet vej, ja. Og den kører, ja, så. En lang ensrettet vej? Ikke for inden, vi ligger på ved en lang ensrettet vej. Som også er blind, den er røv. Bussen stopper uden for os, og så kører den ellers ud over marken. Kæmpe, kæmpe stor bunke af busser, der ligger oppe af jeres højskole. Ja, har du først været på Sønderhøvmark Højskole? Så har du altid været på Sønderhøvmark. Hvor længe har du været forstander på den højskole? Det har jeg været i små 15 år. I små 15 år? Ja. Hvor mange måneder er der på et lille år? Der er 10, 10 måneder på et lille år. Så hvor mange måneder er det i alt, du har været? Jamen det her, jeg stoppede med at tælle for længe siden. Men hvis det er 10 på små 15 år, så er det jo 150. Ja, 150 måneder. Ja. Men hvor mange, hvis det er små 15 år? Ja. Hvor meget er det i almindelige år? 100 år, spørger du. Jamen, det er almindelige år. Små 100 år. Almindelige år, jamen det er så 150 måneder divideret med 12. Og det er jo som sagt ikke matematiklærer, ja. Nej, det tager vi på et andet tidspunkt. Jonas, har du en uddannelse? Ikke endnu. Ikke endnu? Har du overvejet at tage en senere? Jamen jeg er i gang med en. Hvad er det for en uddannelse? Professionel juleshow. Undskyld, du svarer selv på spørgsmålet. Professionel juleshow. Bare et lille guideline til alle herinde. Det er bedre at svare på sine egne spørgsmål faktisk hver gang, hvis du skulle være i tvivl om det. Mest fordi man har en anelse om, hvordan man gerne vil svare. Ja. Hvad er det for en uddannelse, du gerne vil? Ja, med uddannelse, men lærerseminaret. Det mener du ikke er en uddannelse? Nej, ikke. Det er, hvad kan man kalde det? Der er nogen, der vil kalde det en uddannelse. Ja, det er typisk dem, der bliver lærere. Ja, og det har du ikke tænkt dig at blive. Nej, det godeste. Hvor længe har du været lærerstuderende? Jamen, der har jeg... Jeg er i gang med 5. år. Den tager 4 år. Du vil være ekstra god, det kan jeg lide. Ja. Hvilken slags lærer vil du gerne være? En, der ikke er på arbejde. Ja. Så det var mange... En sygemeldt lærer vil du gerne være med stress. Ja, med kompetencer i historie og samfundsfag. Historie og samfundsfag? Ja. Så du er interesseret i historie? Mere end matematik i hvert fald. Ja. Hvad er din yndlingshistorie? Min yndlingshistorie? Ja. Jamen, det må være Harry Potter. Hvad fint er den? Den sidste halvdel af 7'eren. Ja, hvad hedder den? Den hedder Harry Potter 7. Part 2. Hvad er det, du så godt kan lide ved Harry Potter?
Han virker som en rar dreng. Han virker som en rar dreng. Ja, så altså, det er jo fedt at se det køre for en med briller. Som også er handicappet med. Jeg tror, han tyder til mig, fordi jeg har briller, ikke? Som en handicappet nar. Altså mig, der er en handicappet nar. Ikke dig. Nej, jeg er bare handicappet. Højskolelivet. Ja. Det betyder, at du bor på højskolen, gør det? Det gør det, eller jeg bor i forstanderboligen lige ved siden af. Ja. Og der bor du helt alene, single, i en stor forstanderbolig. Ja, det kan blive ensomt, det kan blive ensomt. Bor du helt alene? Jeg bor helt, eller jeg har mine katte. Ja, hvor mange katte har du? 9. Hvad hedder de? Luxus. Tanja. Kitty. Katty. Monrad. Vera. Og Wiener. Og så mangler vi 2. Ni, ja. Så er der Wiener 2. Ja. Og Rasmus. Og Rasmus. Det er noget med, at træerne lige har fået killinger, ikke? Ja. Ej. Hvad hedder de? De hedder Mona. Lokum. Lokum eller Jokum? Lokum. Mm-hmm. Ud fra det latinske? Ja. Og Rock. Og Rock. Det var der er tre, ja, rock. Tre af katten har fået én killing hver. Det er virkelig sølle katte. Det er meget små kul. Ja, men det resten er jo han katte. Så du har en, du har simpelthen 12 katte har du så nu? Ja, det er korrekt. Ja. Kan du lide katte? Nej. Nej. Nej, jeg synes, de sviner. Ja, det gør de. Men altså, har man først fået en? Jeg havde misforstået det og troet, at der var nogen, der sagde til mig, at katte havde 9 liv. Mm-hmm. Det troede jeg skulle betyde. Det har de også, hvis man har 9 katte, så det på den måde er rigtigt. Lige præcis. Og hvis der er noget, jeg vil gå op i, så er det ordsprog. Ja. Hvad er det yndlingsordsprog? Du skal ikke græde over spildt mælk. Nej. Hvorfor skal man ikke det? Fordi du kan købe en liter mere. Det kan man godt. Det kan man, og man kan tørre det andet op. Men hvis man for eksempel har Og der er altid katte til at slikke det der, du har spildt. Ja, ja, ja. Men hvad nu, hvis man for eksempel har spildt mælk ned i sin computer, eller på et dyrebart maleri? Ja, så kan man blive bekymret, og man kan blive trist. Ja. Men jeg siger, du skal aldrig græde. Hvad hvis man er allergisk overfor mælk, og man får det i øjnene for eksempel? Så er det en god idé at græde. Ja, så kan man desværre lade være, ikke? Det vil jeg sige, jeg vil råde dig til at græde, faktisk. Ja. Dan Andersen, har du nogle allergier? Nej, men jeg tænker, hvad hvis man kommer ind, man kommer hjem fra arbejde? Ja, lad os fortsætte videre med scenarier, hvorfor man græder. Ja, man kommer ind i soveværelset, man ser sin kone knalde en anden mand, og kommer til at slå ud med armen og vælter et glas mælk. Jamen, så er spørgsmålet, om du græder over den spildte mælk, eller om du græder over det andet, der sker. Din spildte mælk kan jo godt være dråben, der ligesom får bedre til at føre. Man kan jo godt være trist over det andet, og endnu mere trist over at se, at de har boldet sengen i stykker, så man skal ligge i en ødelagt seng, og så spilder man mælken, og så får man ligesom nok. Uh-huh. Ja, eller hvis nu, at man kommer, der sker en forfærdelig ulykke, og ens dejlige kone, der lige har født, får hakket begge bryster af, så må man også godt græde over spildt mælk. Det er altså en vild ulykke. Ja, kan du prøve at beskrive, hvordan det foregår? Ja, det vil guillotineudlykke. Ja, altså hvis hun lige kommer til at udløse den, ved at den har man jo stående i soveværelset. Soveværelsesguillotinen. Ja. Ja. Og hun er gammel rengør soveværelsesguillotinen. Ja. Kommer til at læne sig for langt ind med sine store mælkebryster, og så vil uheld komme til at tænde den. Ja, eller jeg kommer til at slippe snoren, ikke? Ja, ja. Du står simpelthen og holder snoren i guillotinen ind i soveværelset. Det er det, jeg laver, når jeg eksploderer. Ja, ja. Det er i stedet for... Det kan være en grund til, at du ikke har nået så langt i studiet, vil jeg sige, hvis du bare står og holder en snor der. Nogen skal jo gøre det. Ja. Jeg spurgte dig, Dan, om du har nogle allergier. Det har jeg, ikke? Altså, Utroligt alt? Ja, altså indtil videre. Altså, jeg har det lidt svært med, du ved, knytnæveslag. Mm. Det kan jeg ikke tåle. Der får jeg nogle gange, der kan jeg godt hæve lidt op. Du kan godt slå ud? Ja. Ja. Men ellers så tror jeg, også du ved, hvis jeg bliver kørt ind i af biler, der kan jeg også nok. Men kun bilen er ikke en indkøbsvogn, der kommer hurtigt, for eksempel. Altså, så skal det virkelig gå hurtigt. Hvad er der, Jonas? Har du nogle allergier? Ja, jeg er allergisk over for nikkel. For nikkel? Ja. Altså, hvis du spiser noget nikkel, så får du det skidt. Så får jeg røde øjne, ja. Og det er ikke rart. Hvad for nogle madvarer er der nikkel i, vil du sige? Jamen, det kommer an på, hvor dårligt man er til at lave mad. Ja. Jonas Brøndum. Ja, Brian. Spiller du nogle instrumenter? Jeg kan spille blokfløjte. Kan du spille professionel blokfløjte, eller kan du puste i den? Jeg kan spille omkvædet af Jamaica på blokfløjte. Kan du prøve at nynne omkvædet til Jamaica? Skal jeg ikke tage den i noder? Jo. H G G H G G H A A. Hvad? H G G G G G G G H A G. Så tror jeg. Blev du forvirret der, HG? Jeg hedder HD, men jeg blev forvirret, ja. Har du nogensinde scoret på at spille blokfløjte? Nej, det har jeg ikke.
Nå, har du prøvet? Nej, det har jeg heller ikke. Har du sådan prøvet på at score ved at spille guitar, Dan Andersen? Altså, det tror jeg den ikke. Den pæne mand. Ja, altså jeg tror aldrig, det har været det, som har været udslaget. Det tror du ikke? Altså jo, altså jeg bruger den meget som kølle. Så man kan ikke sige, at spille er måske lidt overladet. Ja, men du bruger det til at få fat i kvinder, ikke? Ja, jo, så lever jeg med hjem. Hvorledes det deres, undskyld, jeg er altid de med dem. Ja, men det er også fint. Mærkeligt, men de er så flot klædt. Tak skal du have. Ja, det må jeg sige. Ja, hvad er grunden til, du har taget? Kan du prøve at beskrive dit tøj? Altså, det virker godt. Jeg har hvid t-shirt på, og så bukser. Men inden under den hvide t-shirt, der har jeg den her lille Aladdin-dragt. Undskyld mig, men hvad fanden er det? Jamen, det er fordi, at jeg... Og hvorfor viser de os den? Jamen, nu var vi jo inde på emnet, og Brian så meget undrende ud. Hvorfor jeg havde det her hudfarvet mærkeligt. Det er fordi, jeg blev lige opereret i patten i onsdags. Patten? Pansergeneralen Patten? Nej, bare lige i... lige præcis. Var det en guillotine-ulykke i onsdags? Nå, men det der er så, det er altså, at jeg skal gå med det her lidt kompressionsvest. Og der var to farver. Man kunne vælge den der awesome sorte Terminator body armor, seje, eller man kunne få den i hudfarve. Ja. Og så siger jeg selvfølgelig, at jeg har den sort. Jeg siger, det er der så ikke flere af, så nu må jeg gå i, nu ligner jeg bare en fed dreng. Nu er jeg selvfølgelig bekymret for dit helbred. Hvad er du blevet opereret for? Det er meget ufarligt. Det var bare, at jeg havde fået sådan en gavekort. jeg ønsker, at historien bare sluttede der. Jeg fik et gavekort til en operation. Det er bare til fuld narkose, i virkeligheden, det er awesome. Ja, det er meget ufarligt, det er en lille uskyldig knude, som bare var klam, ikke? Okay, hvor stor var den? 6x8 cm. Men var den flad? Det ved jeg faktisk ikke, jeg har ikke set den, men man vil gerne have den i sådan noget klam. 6x8 cm? Er det ikke ret stort? Jeg synes også, da jeg læste på et stykke papir, tænker jeg, har den været inde i mig? Det er du har et krater i din krop nu, hvor der er plads til et hamster. Der er plads til en appelsin? Ja. Jeg ved ikke, hvor rundt den var. Er de sikre på, at det ikke er deres hjerte, de har fået fjernet? Måske er jeg blevet en cyborg. Kan du føle nu? Har du kunnet føle siden? Altså, ja, jeg kan godt mærke, at jeg har nogle ar i kroppen. Jamen, har du grædt? Har du følt vrede? Har du gjort noget, siden du blev opereret? Nej, jeg har spildt noget mælk, så jeg har virkelig holdt på tårne. Men du græd ikke? Nej. Så det kan godt være, at dit hjerte, der er blevet taget ud? Måske. Måske er jeg blevet en hjerteløs kyniker. Det tænker jeg. Har vi tjekket, om man har et spejlbillede? Jamen, jeg tror, vi er nødt til at teste på en eller anden måde. Vi er nødt til at teste, om vi kan få ham til at være påvirket af sine følelser. Måske overlevede jeg ikke operationen, og jeg har slet ikke i virkeligheden. Men fordi vi havde lavet den her aftale, så er jeg kommet tilbage en sidste gang. Ved du, hvad det er? Det er et metafysisk spørgsmål. Men nu vil jeg gerne prøve at teste, om du rent faktisk har følelser. Og det skal vi prøve at gøre. Hvis du kunne prøve at få ham til at føle. Ja. Solen er så rød, mor, og griner på hver dag. Spirernes homoseksualitet, kan jeg også mærke. Jeg føler mig lidelig. Men jeg har da haft lyst. Godt. Jamen, kvalme, homoseksualitet, kan du mærke. Men jeg er ikke sikker på, at det rent faktisk har noget at gøre med hjertet. Jonas, vil du prøve for ham at vække hans følelser? Ja, kom med din hånd. Jeg kan sige, at Jonas er... Nu føler jeg mig faktisk bare lidt våd og klam oven på min hånd. Og lyderlig. Ja, du skal lade være bare ved. Kunne du mærke det i hjertet? Jeg kunne mærke det på min hånd, der blev våd og klam. Men du kunne ikke mærke det i hjertet? Nej. Okay. Kunne jeg ikke. Jamen så er det så min tur at teste din... Dan? Ja. De har lige ringet, og dine forældre er døde i en ulykke. Kan du mærke noget? Du ligner en, der skal på toilettet. Jeg kan mærke, at det bliver freaky, hvis det rent faktisk er sket. Hvad var det for en ulykke? det var sådan en frygtelig, hvor man ulykke, hvor man mister sine forældre for evigt. Og aldrig får mælkevogn, hvor kører ind i den. Kan du mærke det i hjertet på nogen måde? Altså, jeg kan mærke, at det spænder lidt. Ja. Men jeg er ikke sikker på, at det er hjertet. Du har måske er det bare min nipper. Måske har jeg bare lyst til at lade nip slip. Det skal vi ikke. Det skal du ikke gøre. Men nu vi taler om en påklædning, så vil jeg sige, HD, at du er jo klædt på som en rigtig forstander på en højskole. Ja, tak. Det er fløjl fra top til tå. Fløjl og tweet. Fløjl og tweet. Fra top til tå. Ja, det er korrekt. Har du altid gået klædt sådan, eller er det noget, der er kommet med dit job? Ved du hvad, Brian? Jeg synes... jeg ved det faktisk ikke. Ja, men nu skal I høre. Ja. Jeg synes, at man skal klæde sig til sit job. Ja. Man skal ikke klæde sig til det job, man har, men det job, man gerne vil have. Aha. Hvad for job vil du gerne have? Stadigvæk gerne forstander på en højskole.
Så skal du nok snart tage fløjlshandskerne af. Og må jeg spørge, hvorfor har du taget fløjlshandsker på herind? Jeg har simpelthen så ondt i mine fingre, at det er klaverspilleri. Og fløjlshandsker lindrer smerten simpelthen? Det gør de, ja. Også hvis man rører ved varme ting, for eksempel, så lindrer det også smerten at have fløjlshandsker på. Eller hvis man rører ved skarpe ting. Eller hvis man spiller meget klaver. Hvor køber man fløjlshandsker nogle dage? Det gør man i Fløjl og Liv. Fløjl og Liv? Ja. Hvor ligger det her? Storgade i Sønderfø. Ja, Storgade. Ud af hvor mange gader, vil du sige, der er i? Der er den. Ja. Der er Storgade. Fløjl og Liv, det er nu en dejlig forretning. Hvis du kunne komme ind, så kunne du få, du kunne få noget fløjl. Og alt, hvad du ellers skal bruge i, til at leve et liv. Ja. Forskellige ting, det har det. Det er derfor, det er en dejlig forretning at have, hvis der kun er én. Og nu hvor vi snakker kultur, ja, så synes jeg, vi skal holde en lille pause. Og når vi går tilbage fra pausen, skal vi se et lille klip fra en film. Og er der noget mere kulturagtigt end et klip fra en film? Det tror jeg ikke, der er. Når du engang er færdig med at lytte til det her Brian Mørk Show, så synes jeg, du skulle sætte dig ned foran fjernsynet og se på stand. Og hvorfor ikke se for eksempel Brian Mørks show, der hedder Mørk? Det handler om økonomi, demokrati, religion og videnskab. Og ja, jeg ved godt, det lyder ret kedeligt, men det er det ikke. Gå ind på FBI.dk og se det. Gå ind på TV2 Play og se det. Eller gå ind på iTunes. I hvert fald, gå ind og se det. Det hedder Mørk. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show, hvor jeg i studiet har Dan Andersen, hej. Hej. Jonas Brøndum, hej. Hej. Og HD Bramming fra Højskolen i? Sønderfælder. Ja, hvor du er forstander. Ja, tak. Vi har noget der i Brian Mørk Show, der hedder Filmhjørnet, hvor vi ser et klip fra en film, der har betydet noget for en af vores gæster. Og Dan, ja, den film, du nævnte for mig, var en af dine favoritfilm, det var den danske science fiction film. Her kommer Lisa. Lisa? Hvis jeg kan spørge, det var dig, der er her. Nej, nej, jeg konstateret. Her kommer Lisa. Mm. Ja, det er fordi, jeg synes, du udtaler Lisa forkert, men ja, lad os bare... Jeg troede, det var laser. Ja, ja, nej, hvorfor må jeg spørge, hvorfor betyder Her kommer Lisa så meget for dig? Det er fordi, det handler om, det er en episk historie. Ja, det må om, man sige. Ja, om en pige, som finder altså sin kvindelighed, du ved, og så er det, man siger, hele, altså det hele klimakset er jo første... seksuelle øjeblik med en fyr, der i titlen. Men du kan prøve at forklare, hvad det er, der gør det til en science fiction film? Det er fordi, at drengen rent faktisk, det lykkedes ham at finde lige så skepunkt. Ja. Ude i, og det er i fremtiden simpelthen. Ja. Og det er noget, der er ulæsergørligt nu om dage. Jamen, man har opfundet en app. Ja, ja, ja. Altså, fordi man finder ud af, at den der måde, hvor man scroller på, det er enormt godt til at stimulere kvinders klitoris. Ja. Altså så drengen udvikler en ufattelig evne til ligesom at bladre igennem kødkataloget. Og det er jo interessant, når man tænker på, at filmen er fra 76. Ja. Og så kan man sige, at det måske, den har ikke været forud for sin tid, det har den ikke. Altså bortset fra, den er opfundet mobiltelefonen. Ja, ja, jo, jo. Og ja, appen og alt det, ja, der. Ja, ja, ja. Men, og G-punkt, ikke? Ja. Den scene, vi skal se her, kan du prøve at sætte os op til, hvad der sker der? Ja, jamen det her, det er jo første date. Lisa har været på noget, der hedder Tonder, hvor at, hun har liket, som det hedder, eller hiket op med, som de kalder det. En i 70'erne, ja. Ja, i 70'erne, ja. Som hun så skal mødes på for første gang. Og han kører baglæns hjem til hende, som man gør i fremtiden, fordi det går simpelthen hurtigere. Kører baglæns i bil, eller hvad det, de har? Nej, på sådan et sekshjulet løbebånd. Et sekshjulet løbebånd? Gør baglæns hjem til hende. Og hvem er med i den her scene, siger du? Jamen, det er Lisas far. Og så Lisa selv, selvfølgelig. Ja. Og så drengen Torsvind. Og så er der en... så er der Lisas yngre bror. Ja, som hedder... Ralf. Ja. Så der er fem mennesker med i scene. Ja. Eller er det drengen, der hedder Torsvind? Nej, nej. Det er, altså, jo, drengen hedder Torsvind, det er hendes date. Ja, ja, Torsvind, han skal på date. Ja. Der er Lisa, Torsvind, faren og Ralf. Det er godt. Fire mennesker. Og vi åbner op her på, at han lige har ringet på døren. Men det kaldte man det jo ikke dengang. Nej, der kaldte man det faktisk at hive i døren. Ja, godt. Jamen, lad os prøve at se et klip fra den. Her kommer Lisa fra 1976. Goddag. Hej. Lisa, gå ind igen. Det er mig, der åbner døren i det her hus.
Men far, det er min date. Det er mig, der åbner døren i det her hus. Men far! Må jeg ikke bare komme indenfor? Hov, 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 hov. Lad mig spørge først. Hvem er du? Svend Leiforhen. Lisa. Svend Thor. Lisa. Lisa. Men far! Gå ind på dit værelse. Og det skal være nu, eller jeg kan love dig for ham, jeg han får. Hvem er det? Ralf, gå nu væk, det er min date. Jeg er hendes date. Hvad er date? Hvad er dit navn? Thor... Hvad er dit navn, spurgte jeg. Det har jeg glemt. Ej, det her er vanvittigt. Lisa! Ja? Hvordan kan du tro, jeg vil give lov til at gå på date med ham her, når han ikke engang kender sit eget navn? Det er Thorsten, Leif Henning. Kan du være børn med Thorsten? Jeg kan spille Jamaica på blokfløjten. Hvordan, det imponerer ikke mig, du. Det imponerer ikke mig en skid. Hvad kan du gøre, der overbeviser mig om, at du skal på date med Lisa her i fremtiden? Vis ham det, Thorsten. Hvad er det, du har der? Det er et pindsvin. Men du ved jo godt, her i fremtiden findes der ikke flere pindsvin. Fortæl ham det, Thor Svend. Ja, fortæl mig det, Thor Svend. Han er faktisk rigtig god til at finde ting. Lisa. Ja? Hvorfor i alverden var du på date med den her spradebasse spirvip? Har du ikke set ham? Jeg har set hans pindsvin. Han ser vidunderligt. Forklar mig, hvad tre ting ved ham, du finder mest vidunderligt? Hans hår. Hvad er der ved hans hår? Det stritter. Ja. Hans det er ligesom et pindsvin. Hold kæft, hold nu op, Ralf. Gå ind på værelset, Ralf. Og hold op med det her bankeri. Hans øjne. Hvad er der med hans øjne? De stritter. De tager lidt pindsvin. Hvad sagde jeg om dig, Ralf? Ind på værelset, Ralf. Mit værelse ligger her. Hvorfor er jeg kommet herind, hvis jeg... Ja, det er et godt spørgsmål. Ralf. Thor Svend, hvorfor du banker på Ralfs værelse? Jeg fatter meningen. Vi har en hoveddør. Fortæl, du mangler stadig en ting. Jeg elsker også hans blokfløjte. Ja, hvad er det med hans blokfløjte? Hvis du siger, at stritter, så bliver jeg vred. Den strider nu. Kom ud fra dit værelse, Ralf. Gå væk fra dit værelse. Ralf, gå ind til mig så. Du skal ikke læse min dagbog. Hvad står der i dagbog, han ikke må læse? Der står, at jeg elsker Thor Svends. Hvorfor må man ikke læse det, hvis du afslører det nu selv? Fordi jeg skrev det på det mulige andre måde, og far, det er lige meget. Altså, blokfløjt er synonym for pik. Ved du hvad, Thor Svend? Du har én mulighed. Du har én chance for at overtale mig til, at du skal date min datter. Hun er den grimmeste datter i hele Køge. Ej, far. Og det er... Det er grimt. Ja, det er meget grimt. Så først vil jeg gerne vide, hvorfor vil du gerne date min datter? Fortæl om det, Thor Svend. Ja, fortæl mig det, Thor Svend. Ja, men det er fordi, at jeg lige... Sig tre ting, du godt kan lide ved Silla. Hun er stadig pænere end dem for Slagelse. Hvad er Silla? Hvorfor ikke tre ting om mig? Ja. Tre ting, du godt kan lide ved Lisa. Ja, tak. Jamen, jeg kan godt lide hendes hår. Hvorfor? Fordi det ikke stritter. Ja, det er helt fladt. Helt fladt og kedeligt og fedtet. Og den nummer to. Så kan jeg godt lide hendes øjne. Hendes øjne. Hvad er der med hendes øjne, du er så? De mangler. Ja. Fortæl ham det, Thor Svend. Og du mangler jo meget af dine øjne, det er korrekt. Hvad er den tredje ting, du godt kan lide? Hendes tænder. Hvad er der med hendes tænder, du synes er så tiltrækket? De mangler også. Ja, ja, ja. Fortæl ham det, Thor Svend. Lisa, gå ind og tage dine tænder igen. Okay. Ja, det var sgu en meget rørende scene fra filmen. Den tror jeg sagtens ville gå. Ikke ud mit pindsvin. Nej, her kommer Lisa. Her kommer Lisa. Ja. Den tror jeg sagtens ville gå som musical. Har du set den før, HD? Nej, det havde jeg ikke. Men jeg ville da se det fulde film. Den fulde oplevelse. Du vil se resten af filmen, hvis du ikke chancen nu. Det vil jeg. Jamen, du har chancen, for du kan få en af mine seks eksemplarer af den. Ja, tak, Brian. Har du set den her film før, Jonas? Nej, jeg har kun set toren. Nå, toren, som hedder... Alien vs. Predator. Ja, Alien vs. Predator og Lisa hedder den. Du har ikke selv set den nu, men den skulle være lavet nogle år senere, helt tilbage i midten af 80'erne, ikke korrekt? Jo, det tror jeg, det tror jeg. Hvem spillede hovedrollen? Det gjorde, hvad hedder han, Jesper Flammigan? Jesper Flammigan? Ja. Ja. Ja, det tror jeg ikke, det er rigtigt. Det var et dejligt lille klip fra filmen. Og vi skal til at slutte af her fra Brian Mørkshow. Vi kan lige lave lidt reklame for de ting, vi gerne vil lave i fremtiden. Jeg har ikke rigtig noget, der kommer sådan lige... Nej, det her. Et eller andet aktuelt. Et eller andet, en boligreklame. Ja, boligreklame, fordi du vil gerne have sted at bo. Men noget andet, I gerne vil have reklame for. Måske noget sæsonpræget eller andet. Ja, altså jeg skal nok afsted på noget lidt ture næste september. Og hvis det ikke er det, så kan det være noget andet. Måske kan det være ellers. Ellers vil jeg bare ønske alle en rigtig god jul. Nej, måske noget, I skulle lave sammen, Jonas og Dan. Vi har vores ramadanshow til ramadan. Hvor det så? Juleshowet for Søren. Ja, ja, julestuen. Ja, det skal ja. Jules, ja. Og igen, hvad datoerne, og hvor er det? Fra den 18.
november til den 20. december. Er I meget velkomne til at tage ham ind på Comedy Zoo og opleve mig og Jonas og Stephanie og en ikke på forhånd vidende komiker endnu til Dan Andersens julestue. Men det er sjovt. Hvad tid var det? Klokken? Det svinger lidt. Det er klokken 20 tirsdag og torsdag, og så er det klokken 17 og 21 fredag og lørdag. En ting er sikkert, det bliver bomben. Er det korrekt? Det bliver fantastisk. Yes. HG, er der noget, du kunne tænke dig? HD, Brian. Ja. Nu er det nok. Ja, det er helt præcis nok, og det er også derfor, det er slutningen, vi er nødt til. Ja, juleshow, Sønder Fælder, hej. Ja, Musik Reveskolen, der er velkomne. Jeg spiller et par numre. Elever kommer, muligvis. Mm-hmm. Det var det. Jeg ved også, der er en podcast, du er glad for. Det er korrekt. Jeg er meget glad for din podcast, Brian, men også to unge knøse. Mm-hmm. Fub i farvandet hedder de. Fub i farvandet er en podcast, som du er glad for. Ja. Det kan jeg godt lide. Ja. Og det vil du foreslå folk lytter til. Min katte elsker det. Og så også lige stik ind og hør Dan og Jeppe i Monopolet, når man er. Og det er også en podcast. Det er også en podcast. Dan og Jeppe i Monopolet. Jonas, hvad hedder din podcast? Ja, hvad hedder din podcast? Jeg har ikke nogen podcast. Godt. Det er meget mere for min. Meta-agtigt navn. Hvis der er nogen, der har en podcast og en lejlighed, jeg kan få, så bliver jeg rigtig glad. Tak til jer sammen. Tak til HG. Tak til Dan Andersen. Og tak til Jonas Brøndum. Tak for det. HD!